Så jeg vil starte med at fortælle noget om det politiske udgangspunkt, den økonomiske udfordring, som vi står overfor i Holbæk Kommune. Nye faglige krav kalder på nye muligheder. Og så det her spørgsmål om store skoler og børnehuse er bedre end små. Og så skal vi have en dialog om forventningerne til arbejdet i de 2 omstillingsgrupper, som vi skal arbejde med. Det ene, som jeg var inde på, det er det her med bæredygtige skoler og børnehuse. Opgaven, det er, at vi skal finde en ny struktur på området. Vi skal finde en ny struktur i forhold til, hvordan skal distrikterne se ud fremadrettet. Og den bærende idé, det er, at ressourcerne, de skal bedre anvendes. Vi skal bruge ressourcerne på en bedre måde, både fagligt og økonomisk, ved at have færre steder, hvor der drives skole og dagtilbud. Og det er simpelthen fordi, at når demografien ser ud, som den gør, vi får færre børn, så er det også naturligt at se på, skal vi blive ved med at opretholde det antal skoleafdelinger, skal vi blive ved med at opretholde det antal børnehuse, som vi har i dag. Så er der en anden omstillingsgruppe, den som jeg er formand for, som skal kigge på det her med større og bedre udskolingsmiljøer. Og der er opgaven, at vi skal simpelthen sikre, at flere kommer igennem folkeskolen og kan tage en ungdomsuddannelse, så de er uddannelsesparate og kan gennemføre en ungdomsuddannelse. Og her der er den bærende idé, at de unges uddannelsesparathed ved i højere grad at satse på større udskolingsafdelinger, der samler 7. til 9. klasse på færre adresser. Og det er jo noget af det, som I også skal være med til at finde ud af, hvordan gør vi det på den bedste måde. Så er der den politiske beslutning, som jo ligesom er udgangspunktet for det arbejde, vi skal i gang med her. Der er 3, det er anden runde, vi kører af de her omstillingsgrupper, og der var 3 temaer, som den tidligere omstillingsgruppe fandt ud af, at vi skulle arbejde videre med i Holbæk i fællesskab. De 3 temaer, det er en rød tråd igennem børns læring fra dagtilbud over i skole og videre til ungdomsuddannelse. Det andet tema, det er så det her med fagligt og økonomisk bæredygtige enheder. Og så den sidste, det er større og bedre udskolingsmiljøer. Og alle de ting, de bygger på vores børne- og ungepolitik. Og så bygger det også på det budget, som der er vedtaget i Holbæk Kommune. Vi skal reducere vores budget på det her område med 21 millioner kroner. Det er inkorporeret i budgettet allerede på nuværende tidspunkt. Så hvis vi ikke finder de penge, så bliver politikerne nødt til at finde pengene på en anden måde. Det er bare sådan det er. Vi skal finde 21 millioner kroner i vores omstillingsgruppe. Og der er så udarbejdet kommissorier og så videre for omstillingsgruppen. Og det her med tilføring af flere ressourcer, det er bare ikke et spil. Vi kunne rigtig godt tænke os måske at bruge nogle flere ressourcer på pædagoger, på flere lærere, flere computere, iPads osv. Men det er ikke et spil i den her omstillingsgruppe, fordi vi skal reducere vores budget, vi skal ikke forøge det. Så er der lidt centrale nøgletal. Vi ser, at udviklingen fra 2014 til 2018 i forhold til elever, det falder med 3,4%. Klassekvotienten per distrikt i 2015, der ligger den nogle steder helt nede på 16,3 elev, og andre steder, hvor den er højst, der ligger den på 22,5 elev. Hvis vi går over og kigger på karaktergennemsnittet, så kan vi bare konstatere, at vi ikke engang ligger på landsgennemsnit. I Holbæk Kommune ligger vi under landsgennemsnittet, og så kan vi spørge os selv, er det godt nok? Jeg synes ikke, det er godt nok. Vi skal som minimum op på landsgennemsnittet. Og så er der andelen med mindst 2 i dansk og matematik i Holbæk og på landsplan. Der kan vi se, at der ligger vi på 86,7%, hvor Danmark ligger på 90,4%. Så er der faktisk rigtig mange elever, som ikke engang når et minimum på 2 i dansk og matematik i vores kommune. Så de har ikke engang bestået dansk og matematik, når de forlader folkeskolen.
Det synes jeg heller ikke er godt nok. Så er der nogle centrale nøgletal i forhold til børnehusene. Vi ser et fald i antallet af enheder. Og når vi siger enheder, så lyder det meget teknisk, men det er fordi, at når vi har med børnehavebørn at gøre, så tæller de for enhed, men når vi har med vuggestuebørn at gøre, så tæller de for 2 enheder. Og der ser vi et fald i andelen af de børn. Så antallet af børnehuse med færre end 80 børneenheder, det man siger er bæredygtigt i forhold til børnehus, det er, at der minimum er 80 enheder. Og der har vi 20 børnehuse med under 80 børneenheder. Og på nuværende tidspunkt, der har vi allerede besluttet sammenlagt 7 af de her børnehuse. Det er 3 i Tølløse, så er det 2 i Jyderup, og så er det 2 i Mørkøv. Lige præcis den der omkring Mørkøv, at det er 2, det er fordi det er 2 mindre børnehuse, som slås sammen til et på en matrikel, Frydendal i Mørkøv. Så er det jo sådan, at vi har jo ikke nogen, det er jo ikke sådan, at vi har karakter i de mindre klasser. Så dermed så kigger man blandt andet på sprogindsatsen i 0. klasse, hvor vi går ind og screener børnene. Og der kan vi se, at der ligger vi også i Danmark, eller i Holbæk, højere på en højere procentdel, der skal have en særlig sprogindsats, end vi gør i Danmark. Så er der sådan noget samlet økonomi på børne- og ungeområdet. Det kan godt være, at jeg skal have lidt faglig understøttelse her. Fordi hvis I ser på samlet reduktion af budget på ca. 110 millioner kroner fra 14 til 18, det er jo lidt mere end de 21 millioner kroner, jeg startede med at fortælle jer om. Og det er fordi, at samlet set skal vi reducere budgettet med 110 millioner kroner fra 14 til 18. Men det er ikke sådan, at vi skal finde alle pengene, os der sidder her. Vi skal finde de 21 millioner kroner. Men noget af det andet, det er noget i forhold til demografien. Når der kommer færre børn, så bliver der også tilført området færre økonomiske midler. Derudover så sker der noget på ledelsen, at vi skal ikke have lige så meget ledelse, som vi har på nuværende tidspunkt. Det er også med til at reducere budgettet. Og så den sidste, Christian. Jamen så er der jo, kan man sige, forudsat, at der via forskellige former for effektivisering, via digitalisering osv., kan også skabes nogle udgiftsreduktioner i den sammenhæng. Ikke? Og til spørgsmål omkring, hvordan med de der 7 børnehus, du nævnte, det er jo nogle af dem, der også spiller ind i den her sammenhæng, af nogle af de midler, som der er frigjort, for eksempel for børnehusene i Tølløse, er med til at skabe den udgiftsreduktion, der ligger ud over 21 millioner. Netop. Og det er derfor, den for eksempel ikke tæller 100% med, fordi det er besluttet før budgettet for 2014. Ja, det var lidt noget af det, jeg har været inde omkring, det er, at vi skal reducere budgettet med 21 millioner kroner i vores omstillingsgrupper, men det må altså ikke ske, der må ikke ske det, at vi går på kompromis med målet om øget trivsel. Og det er jo derfor, I er inviteret med det, fordi I sidder med rigtig meget viden på det her område, og I har sikkert rigtig mange idéer, flere idéer, end vi 31 byrådspolitikere sammen med vores administration har. Så det er derfor, I er inviteret med. Det er fordi, at I kan komme med jeres indspark og jeres indspil til debatten om, hvordan finder vi de her 21 millioner kroner. Dermed ikke sagt, at I står til ansvar for noget som helst. Der er nogle valgte politikere, der står til ansvar over for det her, og det er i sidste ende os, der tager den endelige beslutning. Men det, som vi skal bruge jer til, det er sparring og gode idéer. Udover at omstillingsgruppen skal bidrage med de her 21 millioner kroner, så skal omstillingsgruppen også bidrage til arealoptimering. Det er jo sådan, at når vi har færre elever, færre børn, så skal de også undervises færre steder. Det er noget af det, som er opdraget fra byrådet.
Og dermed så kan vi være med til at frigive nogle midler på arealoptimeringen. Og det er noget, der ligger ud over de 21 millioner kroner. Vi kan spare penge på drift af bygninger, vi kan spare penge på vedligeholdelse af bygningerne, og så kan vi tjene penge på salg af bygningerne. Og der er et eksempel her fra afdeling Østre i Sofielund-distriktet. Der er det sådan, at matrikelbeløbet på 1,6 millioner kroner, eller 1,55 millioner kroner, det sparer vi. Det er egentlig ikke det, der giver det store beløb som sådan, men det er jo selvfølgelig 1,55 millioner kroner gange et vist antal afdelinger gange et vist antal år, er jo også med til at bidrage til de 21 millioner kroner, vi skal finde. Så er der 2,3 millioner kroner, 2,35 millioner kroner på bygningsdrift. Og det er jo et beløb, som kommunen sparer hvert år. Og så er der et indgangsbeløb i forhold til vedligeholdelsesefterslæb på 7,5 millioner kroner. Og så er der en anslået offentlig vurdering som på 53 millioner kroner. Det er så fordi, at man forventer, at man kan sælge bygningerne på Øster for 53 millioner kroner. Det springer jeg hurtigt videre fra. Så er der noget omkring de her øgede krav i forhold til hele børneområdet. Der er nogle øgede krav i forhold til øget inklusion. De folkeskolelærer og de forældre, der sidder med her i dag, har nok oplevet, at det er vi allerede godt i gang med i Holbæk Kommune. Der er simpelthen færre, der skal inkluderes fra fællesskabet. Vi skal have inkluderet flere børn i fællesskabet i vores børnehuse og i vores skoler. Så er der et krav i forhold til folkeskolereformen om, at der skal være fuld linjefagsdækning i folkeskolen, hvilket vil sige, at alle de undervisningstimer, der er, de skal dækkes af en lærer med linjefag. Og så skal fagligheden i dagtilbud i skoler. Ja, det er godt. Tak fordi du er med mig, Janne. Og så skal vi øge fagligheden i dagtilbud og skolerne. Så er der nye krav til de unge. Det er, at flere unge skal i uddannelse. Der er ikke nok, der får en ungdomsuddannelse i dag. De skal have en ungdomsuddannelse. Så der er nye adgangskrav til ungdomsuddannelserne, og flere begrænsninger af mulighederne for omvalg på ungdomsuddannelserne. Og derfor er det også vigtigt, at de unge træffer nogle af de rigtige valg så tidligt, eller de træffer de rigtige valg på det rigtige tidspunkt, så at de ikke står og skal ud i nogle omvalg. Og det er simpelthen noget af det, som reformen spiller ind med i forhold til det her. Så er der noget omkring de faglige muligheder ved større børnehuse og skoleafdelinger. Og det er, at hvis man samler på færre matrikler, har færre steder med undervisning og færre steder, hvor man har dagtilbud, så er der bedre mulighed for større fleksibilitet, større faglige miljøer for medarbejderne, bedre mulighed for at tiltrække kompetente medarbejdere, bedre udnyttelse af faglokaler, så vi ikke har faglokaler, som i løbet af skoledagen står tomme. Faglokalerne, det er de rigtig, rigtig dyre lokaler, så derfor så skal de selvfølgelig udnyttes optimalt. Så er der flere muligheder for sociale relationer med jævnaldrende, og flere forskellige muligheder for børn med særlige forudsætninger og børn med særlige behov. Og så er der noget omkring yderligere muligheder ved større udskolingsmiljøer, og det er bedre muligheder for at skabe et ungdomsmiljø, flere forskellige valgfag og profiler, og tættere samarbejde med ungdomsuddannelserne. Det er jo i forhold til udskolingsmiljøerne, det kommer vi meget mere ind i min omstillingsgruppe, hvor der kommer nogle oplæg lige præcis om det her. Og så har vi jo også nogle udfordringer, dem kender vi godt, og I har sikkert også flere udfordringer end dem, der står her. Men nogle af de udfordringer, vi vil opleve, når vi gør den her øvelse, det er jo, at der er nogle steder, der formentligvis vil miste en skole, eller en afdeling af en skole, eller et børnehus, eller måske begge dele.
Og det skaber jo selvfølgelig nogle udfordringer i forhold til lokalmiljøet. Det er noget, som vi som politikere og som administration er klar over, og der skal vi jo prøve at se, om vi ikke kan finde nogle andre muligheder for de steder, hvor det her, uanset hvad, vil komme til at ske. Og så er der den her diskussion, som vi har diskuteret meget i byrådet også. Det er, hvad er bedst, stort eller småt? Der er altså ikke noget, der siger, at stort er bedre end småt. Der er heller ikke noget, der siger, at småt er dårligere end stort. Men stort ved vi er mere økonomisk bæredygtigt end småt, og vi ved også, at stort åbner for flere forskellige muligheder end småt. Og så er der lige min sidste planche, som jeg egentlig bare vil lade stå. Den viser inddelingen af distrikterne i kommunen, og hvor vi har børnehuse og skoleafdelingerne. Og den vil jeg bare lade stå der, indtil du overtager mig.